sammen, og vi skal have mediefag i dag her til morgen. Dagens program er som følger. Det er nemlig dokumentargenren, og jeg håber, I har læst på det og har tjekket på det. Fordi der er jo fire typer, som vi skal vide noget om. Og der kan nogen måske lige fortælle mig, hvad det er for nogle fire. Er der nogen, der ved, har et bud på den første? Hey, har du hørt om den der undervisning, der blev aflyst der i går? Mm-hmm. Det er sgu noget skidt. Mm-hmm. Ja, sådan er det jo igen, at man mister alt den skide undervisning, man betaler. Bla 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 bla. I'm sending you an SMS. I'm sending you an SMS.